Goddag. I dag skal I lære, hvordan man starter en bug på den helt rigtige måde. PugMaxi K. Den ned ad støttefod. Sætter jeg op. Benzinudgangen. Derned. Så er det der spørger. Og så kører I bare. Og så hvordan slukker du? Der sidder der en kontakt. Den holder du inde. Så går den ud. Det var det.